Det her, det er så skovdyrkernes samleplads for pyntegrønt, hvor alle store og små partier kommer ind, og forskellige slags grønt, så vi kan få det pakket på paller. Og de små partier, de kan blive samlet sammen med de store partier, som at det fungerer praktisk. Der holder en lastbil herinde med gummigeden, som lige er blevet læsset, og så er der 2, der venter på at få noget grønt på, som vi ikke er færdige med at lave endnu. Det bliver en lang dag i dag. Nu kommer der en lastbil mere. Men sådan er det. Vi laver jo næsten mange sjove ting herude. Jo. Og specielle ting. Også en ting, det er jo standardvarer af Noblis og Nordmandsgræn, som skal bruges til grønt, og eller til kranser og buketter og dekorationer og hvad det skal jo. Så laver vi også samtidig nogle vasegrene, og det er så noget som det her, og det er Nordmandsgræn. I det tilfælde her, vi laver også mange i Noblis, vi laver dem også i bjergefyr, og det hedder en vasegren, og det betyder, at man kan putte den i en gulvvase, eller man kan stille dem hænge dem op på en væg, eller man kan stille dem på hver side af en gravsten, og så kan man jo pynte den af med et eller andet bagefter. Her har vi noget Noblis. Det hedder Noblis Lilla, for det har en lille snor, men det er sådan lidt af det er den billige ende, men varen er ganske god til mange ting. Den bruges til at lave kranse, billige kranse, for der kan have så meget farve. Den kan bruges til håndbuketter, og den kan også bruges til nogle billige dekorationer. Så har vi, ja, det er ganske almindelig Nordmandsgræn, 5 kilos her, men flot vare, som kan bruges på kirkegården, eller det er det igen jo. Men ganske almindelig flot vare, som alt kraft i det, som de gerne vil have sydpå, til Italien for eksempel jo. Men ellers de danske kirkegårde, de vil også godt have den vare her. Så skal vi have noget, når der skal være noget spræl i. Det er når man laver kranse eller buketter. Det er gul til pres. Og den skal så være så gul som det her jo. Så den giver, når man laver kranse, så giver den lidt spræl i kransen jo. Så har vi noget herover. Det er håndbuketter. Det her, der er 10 håndbuketter i sådan en bund her. Det er 10 håndbuketter, det skal veje 600 gram fra producentens side af jo. Og så bliver de solgt enkeltvis inde i en butik, og så kan dem, der køber dem selv, pynte dem af og lægge dem ud som en gravdekoration på kirkegården, eller hvad de nu har lyst til jo. Og vi har den samme vare her. Det er så bare i Noblis her. Det er akkurat den samme vare, bare de så bliver blå lille sted for. Så. Men der er 10 stykker til dem. Det har vi så nogle folk, der godt kan lide, og nogle af vores producenter, det kan de lide at lave derhjemme. Så står de hjemme inde i et rum, hvor de står godt, og så står de og laver det her. Og så får de nu en rigtig god udnyttelse af deres græn samtidig med. Så vi prøver at gå op i den anden ende. Og der kommer en ny lastbil. Og i dag, nu kan se, der er den ene lastbil hver. Hold 3 lastbiler nu. Det er en af vores store, det er nok den største dag, vi har læssemæssigt. Vi læsser nok mindst 60 tons grønt i dag. Det er meget, synes vi selv. Så har vi lige fået noget frisk græn ind her til morgen, som er klippet af en af vores producenter, som ved, hvordan man klipper græn. Det er for lidt ældre træer, hvor du har et pænt blåt bunt Noblis her med noget farve på. Og samme sted, der er der også noget, der er knap så godt. Det får så en anden snorfarve som den her, men det hedder en lilla. Stadigvæk en god vare, men den mangler så lidt farve i forhold til den fine vare her. Men det er ganske, det er lavet som det skal simpelthen. Det bliver kunderne glade for. Her har vi noget bjergfyr i 5 kilo bundter, som ligger bag mig her. Og noget bjergfyr, det er lang i 9 kilo bundter. Og som sagt, det er noget, der først skal bruges nu her, når folk de skal til at pynte af på terrassen. Hvad? Ja, det er godt. Og hvis man kommer på en par afstand her, så kan man godt se forskel på, når man kommer på afstand, på at se forskel på grøntet. Den flotte blålige del, som er kommet fra høje træer, det er klippet op fra 15 eller 18 meters højde, som rigtig har farven og det hele. Og så kommer der noget, der ligger på siden af, der er mere grøn i det. Det er for yngre træer, som ikke har fået farven endnu jo. Og her har vi noget med lidt mere farve på. Det er så noget fra træer, der har en mellemstørrelse af det her simpelthen jo. Og her har vi pallerne, de bliver lavet her.
store og små paller. Der er sådan på en sådan stor palle, når den er fyldt op, der er cirka 250 bundter. Det svarer til 1250 kilo. Og pallerne er lavet lige præcis, som de passer til en lastbil. Så der er ikke mere. Når de er kommet på lastbilen, så er den fyldt op. Og så har vi pakket noget grønt, der skal lidt længere væk, end vi plejer. Når man kigger hen og kigger på sædlerne her, så står der Milano på. Det er i Italien, så vidt jeg ved. Og de skal have lidt af hvert. De skal have noget flot nobel, som ligger her i foroven. Er man vant til at kigge det, så kan man godt se, der er nordmandsgran her for neden. Herfra. Her er en anden kunde, han skal have noget nobel herfra. Og heroppe i toppen, der er noget grønt cypres. Og hvis man kigger godt efter, så kan man også se, der er noget blå cypres. Og så er der 2 forskellige slags nobel her nede for neden. Og så kommer vi tilbage her igen. Det er en hel masse nordmandsgran, og der står også nobel sandsynligvis nogle 4 kilo bundter, som skal ned til et supermarked, hvor folk igen selv kan købe et bund grønt. Og så tror jeg nok, det er ved at være det, der står her i dag. Og det sidste grønt, det er ikke kommet hjem endnu, så de bliver ikke færdige før ved 8-tiden i aften her, før det sidste det er pakket. Og som sagt, men det er også forventet sådan en dag som i dag. Så nogenlunde sådan her. Det er nemt nok, når man ved, hvad man gør.